Jeg ser en, der bare er oppe i tårnet. Der var en mere. Ja, der er en mere. Skal du ramme? Reloader, nej, jeg er ramt. Jeg tror, der er to mere, faktisk. Jeg er en oppe i tårnet. Det var en shotgun. Det ene er i hvert fald en shotgun, jeg ved ikke, hvad det andet er. Shit. Der er en nedunder os. To nedunder os, bare. Shot for grønne guy, der. En nedkøb. Ej, det. Jeg har fikset lige mit ben. Jeg tror, at det er lidt, men det er så langt. Ja, det tror jeg også. Hvor er det til? Jeg vil sige højre. Ja. Jeg reloader. Han kommer til mig, tror jeg. Inden for mig. Han kommer til op ad bakken, tror jeg. Han er lige nede foran bakken. Der er to dernede, mand. Han løber rundt. Der er to. To nu. Jeg er fragger her. Han løber op. Ved du, jeg fik ham med granaten? Jeg tror, jeg fik en med en granat hernede. Nej! Ja, nu fik du ham der. Ja. Hun er jo meget. Ja, det var helt sindssygt. Looting time.